Hej, jeg hedder Mathias, og det er din bedste ven. Hej, og det her det er mig, Mathias, og det her det er min bedste ven. Ja, og vi er bare handicappet. Hej, det skal vi vise alle vores hoveder. Ja, og så er det en anden sportsmøkker. Og det er bare med jorden. Hej, Mathias Mortensen. Og det er en syrekører. Ja, rigtig kapper. Som jeg vandt i Europamesterskabet i 1992. Og det sådan var jeg. Det er vores. Vi har også vundet mesterskabet. Og jeg har vundet og jeg har vundet guld. Prøv at se, og min fodbold med hele. Og det her det var vores allerførste medalje. Se, det her første medalje. Ja, og vi får det her. Det er ikke flot. Ja, den er første medalje. Og så, hvis vi finder ud af, hvis I ikke kan lide den, så smører vi ham. Ja, vi smører der op det med om øjet. Nej, Mathias, de mangler sgu da ikke. De mangler mere. Ja, det er vores arme. Ja, men. Og nu afslører vi. Nej, Patrick og Mathias, vi er nødt til at stoppe nu, fordi vi skal ned. Og vi skal ned og spise. Vi skal have kastet med kødsovs. Ja, og vi ses sgu da. Hej.